Så er Jonas' tur. Og nu har vi sådan en, nu bevæger vi os lige så stille ned imod koden, og det er mere sådan konkret. Ja. Jeg har efterhånden holdt nogle oplæg forskellige steder. Det der med at gøre på 500 fast rekordet, det gør mig lidt nervøs. Nu ser jeg, hvordan det kommer til at gå. Jeg har kaldt mit oplæg for åben data, hvorfor parentes ikke, og det er fordi det her ikke var ret essentielt, da vi begyndte at overveje, at vi skulle give datafri. Vi ville nemlig ikke ud med data. Så jeg tænker mig at fortælle lidt om de overvejelser, vi har været igennem undervejs. Og forhåbentlig kan I bruge de jeres egne diskussioner omkring det her. Det første spørgsmål, som selvfølgelig var det grundlæggende spørgsmål, det var, skal vi give vores data væk til andre, der bruger det, de har lyst? Og I kan bare se, her der er allerede en distinktion mellem os, der er de gode, og de andre, der er de onde. Og det var ligesom mindset, vi havde på det tidspunkt. Og i virkeligheden så var det lidt, det var lidt for sent, at vi var ude og tage den her diskussion, fordi på det her tidspunkt, der fandtes 4 iPhone-apps, der brugte vores data. Det er skarpe for nettet, så vi var for sent ude. Og vi havde virkelig ikke noget af valg, og det var en super dårlig afsæt for en diskussion, sådan er det jo altid. Ellers så var det de overvejende spørgsmål, du stillede selv, kan vi nu være sikre på, at de behandler vores data rigtigt? Og det her med rigtigt, det var også et sjovt koncept, fordi vi fik senere fundet ud af, at vi ikke altid behandler vores data rigtigt. Men svaret på det var selvfølgelig, da vi kom i gang med at dele data, at der er ikke nogen af de her onde hacker, der sidder derude, der har interesse i at bruge vores data forkert, eller deres kunder får forkert information. Så det var egentlig også et dårligt argument for ikke at give data fra os. Så var vi selvfølgelig som offentlig instans meget interesseret i det her med, at vi måtte tjene penge på vores data. Det må vi jo ikke selv. Jeg ved ikke, om det er sådan et eller andet jalousi-spørgsmål, men det var i hvert fald noget, der interesserede os meget. Og det vi blev klar på, vi forsøgte at sætte os ned og lave nogle guidelines til, hvordan man må bruge det, og noget af det var blandt andet, at man ikke måtte tjene penge på det. Det blev ret hurtigt ret svært, fordi der var ikke nogen derude, der sad, der ikke gjorde det her for en eller anden, på en eller anden måde at få noget gevinst, enten med at skulle tale for appen, eller give noget mere værdi til deres kunder. Det andet, vi diskuterede rigtig meget, eller det tredje eller fjerde, det var, at vi var rigtig nervøse for, at vi kom til at tage ansvar for deres fejl. Sådan skrækscenariet var, at da vi begyndte at dele data med Google, at vi blev kimet ned. Og der kan vi bare sige, at to ting. For det første kan folk godt kende forskel på, hvad der er vores produkter, og hvad der er tredjepartsprodukter. For det andet så har vi i den periode, vi har haft et samarbejde med Google, haft lige præcis 0 henvendelser omkring data hos dem, mens vi hver dag får 5 eller 10 henvendelser omkring forkert data hos os selv. Så var der rigtig meget nervositet hos vores, på vores ledelsesniveau omkring, at vi kom til at miste kunder. Plus der var sådan en skrækscenarie, der hed, i løbet af 2-3 år, der findes rejseplanen nok ikke, når nu Google kommer og leder os. Og det vi bare har kunnet se er, at vi får flere kunder. Vi får pludselig nogle muligheder for at komme ud til vores kunder, som vi ikke selv har haft. Vi får flere kunder på vores egen services, men vi får også flere kunder i kollektiv trafik, der er den branche, jeg kommer fra. Så det her, det var også en skrækscenarie, vi fik malet undervejs i den her proces, og hvad vi skulle gøre. Nu tror jeg nok, at det her er for sjovt, at jeg satte det op, men det var faktisk nogle af de sidste argumenter, der kom på, som folk, der sad over hjørnet med tårne til med og ind og sagde, det er jo vores data. Og der er to klare svar til det. Det ene er, at nej, det er faktisk ikke vores data, det er offentlige data. Det andet er, at vi bruger uanede mængder af ressourcer på at få det her data, den her information ud til kunderne. Vi trykker køreplaner, små pamfletter, vi trykker store skilte, vi gør alt muligt mærkeligt. Og så folk kommer og siger til os, at vi vil gerne have jeres data, bygget til jeres kunder gratis, og siger nej, det må vi helst ikke. Og hvordan gør vi så, vi har besluttet at give data fra os, vi gør det på to måder. I princippet, vi har en række strategiske samarbejder, blandt andet med sådan som Google. Det giver selvfølgelig noget størrelse, noget nyt fokus og nogle nye kanaler at komme ud på. Og så forsøger vi at understøtte en række mindre tredjepartsudviklere gennem det her labs.com som rejseplanen. Hvor man har mulighed for at få adgang til vores data, gennem nogle forskellige API'er, der er noget dokumentation, vi prøver at indgå en dialog. Det her med dialogen, det kunne blive meget bedre til, end nogle af vores kollegaer rundt omkring, vi kan gøre det meget bedre med os. Hvad er så resultatet af det her? Jamen, vi har som nævnt samarbejdet med nogle af verdens største. Det giver selvfølgelig nogle fordele. I dag findes der en lang række tredjeparts-apps, som er udviklet, som kan nogle ting, vi ikke kan. Og vi har rigtig mange, der bruger vores data. Og det betyder så selvfølgelig, at vi rammer en masse nye kunder. Vi rammer kunder på nogle nye platforme. Eksempelvis var vi på iPhone, før vi selv valgte gennem tredjeparts-apps. Vi rammer med nogle nye sammenhænger, vi får nogle nye services ud, som vi ikke selv udvikler. Så hvis man skal drage til sådan konklusioner af i hvert fald vores vej gennem det her med åben data, så er det første, det er, at der er i virkeligheden ikke nogen vej, når man skal lige så godt dele data. Det der med at dele data giver i det mindste en form for styring i forhold til, hvad det bliver brugt til. Så det skal I helt sikkert gøre, jer der sidder og overvejer.
Det andet er, at det kræver altså nogle ressourcer. Man kan ikke bare, først kræver det selvfølgelig nogle ressourcer eller nogle tekniske løsninger, der understøtter det, men man kan ikke bare læne sig tilbage og sige, nu har vi det data. Man løber så at bruge nogle ressourcer på at hjælpe de folk, der skal bruge det, og sikre, at der bliver videreudviklet på det, så der sker nye ting. Det sidste, det er så måske virkelig mest vores egne erfaringer. Vi har haft rigtig gode erfaringer med at indgå partnerskaber med nogle af de lidt større spillere på det her. Og så er jeg færdig. Det gik hurtigt, når man står her.